Mark, må I forstyrre 2 sekunder? Ja, selvfølgelig. Hvad siger vi til det? Hvordan er turen gået til videre? Indtil videre er det gået godt. Vi er 7-9-13, ikke faldet ned endnu, så det er helt perfekt. Og jeg så, at du fik din daglige kop kaffe ude i lufthavn, hvor der rundt smagten. Jeg ved, du går rigtig meget op i sådan ting der. Jamen altså, det skal ikke være nogen hemmelighed, at en god cappuccino, den kan let godt lide. Den skulle jeg selvfølgelig lige have, inden man satte sig op 3 timer på sådan en fly, så den var ganske udmærket. Ellers nogle tanker omkring turen her, har du nogle idéer til, hvordan det kommer til at gå? Jamen altså, jeg har jo glædet mig. Jeg har vinterferie fra mit job, så kom ned til forhåbentlig lidt mere varme og nogle gode baner og et dejligt hotel. Så jeg vil helt klart selvfølgelig træne hårdt, men se det også lidt som en vinterferie fra min side. Det lyder stærkt, og nu her har du fået en meget god sidekammerat her. Får du taler til en startplads, eller hvordan ser det ud? Jeg prøver, men det bliver nok svært. Nu må vi se. Tak for det. Per, vi befinder os et eller andet sted over Alperne lige nu. Hvordan synes du, turen er gået indtil videre? Jeg synes, det er gået fantastisk. Det er jo første gang, jeg er med, men jeg ser frem til det. Det bliver spændende at være sammen med jer i en uges tid. Tak. Det lyder stærkt. Du har også fået en god sidemarker. Vi har fået en god snak, har vi ikke det? Sikkert. Det må jeg sige, Skram. Vi er kommet langt. Nej. Ellers nogle tanker omkring turen? Og glæder du dig til at komme ned til varme og sådan? Det er rart at komme lidt væk fra Roskilde og ned til, som sagt, forhåbentlig noget sol og noget god træning og forhåbentlig nogle gode kampe. Og der styrer på materialerne og tøjet og bolden osv. Har du fået Knudsen til at styre det? Det har vi gjort i fællesskab, så det er der styr på. Tak for det. Jeg har så lige fundet mine 2 gode kammerater her, Anders Nielsen og Mikkel Nør her, som har siddet og råbt efter mig hele tiden for at komme over for et interview. Jeg kan lige høre Nelle her engang. Hvordan er det gået med kortspillet indtil videre? Det synes jeg, du skal prøve at spørge Nør om. Hvad siger vi Nør? Det skal vi ikke. Det er meget dårligt. Det er meget dårligt lige nu. Det er en dårlig periode. Jamen jeg flyver derudad. Sådan er det. Det er som det plejer at være. Jeg tror ikke, vi får meget mere ud af dem, så... Vi siger tak. Vi er så heldige også at have fundet, vi går lidt længere frem i flyet her, og fundet Andreas, bedre kendt som landmanden, efter hans utrolige styrke, man kan se nede i styrkelokalet under tribunen i Roskilde. Men Andreas, hvordan synes du, turen er gået indtil videre? Altså, jeg har ikke oplevet så meget ind endnu. Jeg har sovet meget af den. Men den er lige blevet bedre, efter at have sat mig i flyet. Hvordan har du snakket dig til en plads her længere frem i flyet, hvor du har fået ekstra benplads? Er det noget, du har snakket med nogen med ledelsen om, eller hvordan det foregår? Det foregår, at vi skulle booke, men jeg tænkte, det var simpelthen røverkøb, det her. Det lyder godt. Hvem skal du bo på værelse med dernede, og har du nogen idéer til det? Jeg skal bo sammen med de 2 unge, Elton og Rasmus, og det bliver super hyggeligt. Og det er et værelse af Young Guns, simpelthen. Det lyder stærkt. Hvad med din plads ellers? Er det fint nok her? Kan du få charmeret dig ind på de 2 piger ved siden af? Altså, det er umiddelbart, at jeg ikke prøvet, men altså, det kan det sagtens være. Det lyder godt, og held og lykke med projektet. Hej. Vi kan lige gå herover på den anden side. Daniel, du er i gang med et spil her, hvis du lige kan filme ind på det en gang. Hvad, kan du forklare os lidt om det? Det er noget, hvor man skal bruge hovedet. Jeg er kommet til banen 20, så jeg har været godt i gang i en lille times tid nu. Du har spillet hele flyturen simpelthen? Ja, det har jeg. Stærkt. Der har ikke været så meget med, du har ikke fået brugt dem her endnu, eller hvad? Nej, de virker ikke. Det var rimelig dumt. Jeg tror ikke, så det er simpelthen kun for udseende, at du har taget dem på, ligesom mig? Ja, nu sidder der jo 2 piger over på Andreas' side. Så jeg tænkte, hvis de lige gad kigge herovre en gang imellem. Det er ikke sket endnu, vil jeg sige, men... Fantastisk. Jamen, jeg kan høre piloten nu snakke om, at vi er landet, så jeg tænker, at vi slutter af for flyturen her. Og ja, nu fik jeg så æren lige at starte... jeg kan måske sige turen med en masse interviews med de forskellige spillere her, så men jeg håber, at du får en god træningslejr og siger tak for tjansen, Patrick, og overlader det professionelle arbejde til dig fremover nu her.